Bent. Vi har noget inside information om, at din far har befamlet Liv. Hvorfor har hun lige sagt det? Bents far. Vi kommer ikke videre til Bents far. Bare at sige, jeg synes, Bents far holder sig enormt godt af sin alder. Han har nogle flotte, markerede ballemuskler. Bent, sæt dig ned. Sæt dig ned, Bent. Bent, sæt dig ned. Okay. Bent, hvad er Livs forhold til din far? Bent, hvad er Livs forhold til din far? Okay, hun er min stedmor. Bent, har du valgt at gå på medievidenskab, suppleringshold, for at lære din stedmor bedre at kende? På sin vis, altså. Hvorfor sidder du og lægger an på Liv nu, på vores cykeltur, når du ved, at hun er din stedmor? Så kommer Liv og siger, at det skal jeg, ikke? Jeg vil sige, der er nogle følelser, der er større, end hvad man selv kan forstå imellem mig og Bent. Og så kommer vi ikke længere end det. I oktober 2008, der finder du ud af, at du er uægte barn af Bent og Liv. Ja. Hvordan takler du det? Det er klart, det er et chok. Det skal der ikke have sådan noget om. Jeg siger, far, hvad er det, jeg hører ude i byen? Bent, han benægter selvfølgelig alt. Det er klart. Det er eksotisk. Klart. Ja, det er klart, det er eksotisk. Men hvorfor er det til interesseret i Bent? Det vil jeg helst ikke snakke. Og her der snakker vi anno 82. Hvor Simon var en 82. Masser af hej, og jeg skulle efter dig. Det var piger og coke. Og jeg var også meget glad for Damaskus på det andet tidspunkt, så jeg tror måske, det var der, at der skete noget. Jakob og jeg, vi er virkelig om nogen venner på holdet. Og det synes jeg bare, jeg ved ikke, at Katrine, hun har bare altid været misundelig på mig lige fra start. Og jeg tror egentlig, hun er ret ligeglad med Jakob. På din date med Jakob i går, I vandt dysten. Jakob blev lidt for fuld. Hvordan tog du det, at Jakob tog dig mellem benene? Det synes jeg var ikke fint. Det var ret. Det er jo sådan noget, jeg godt kan lide. Det er sådan noget, en pige gerne vil have, især på første date. På date med mig, så var det også. Tag mig lidt i skredet. Altså, det synes jeg var dejligt. Katrine, hvordan har du det med, at Jakob han spreder rygter om, at du er en nem slut bitch? Jamen, det er jo ikke et rygte, Christian. Jeg er faktisk lidt skuffet over at høre det, du fortæller der. Prøver hun selvfølgelig at skabe en alliance der, fordi at jeg er en populær person på holdet jo så. Jamen, jeg kan da godt mærke, at der er kommet en afstand, som ikke var der tidligere. Så jeg synes selv, at jeg takler det meget godt. Der er selvfølgelig lige nogle enkelte personer, som jeg ikke lige kender så meget med. For eksempel så sådan en som Liv. Hun går og spreder nogle rygter omkring. Lisa fra hotellet hørte hun snakke meget om Allan. A.V. Allan. Og Lisa har snakket meget om, at selvom der er en stor aldersforskel på hende og A.V. Allan, så synes hun, at de kunne blive en god alliance. Fordi at jeg også har nogle forbindelser i de højere rækker. Er det Louis, for eksempel? Det er det også. Som A.V. Allan har jeg et rigtig god kontakt med. Så du føler ligesom, at A.V. Allan har en vis flair for piger? Ja. Jamen, jeg mener, at Lisa tror, at hun kan komme foran ved at alliere sig ved Allan. Men når du siger alliere dig? Ja. Alliere sig med Allan? Mener ligesom at spille på, at der er nogle følelser mellem Lisa og A.V. Allan, som Lisa måske godt kan finde på fake, fordi hun er en total slut bitch.